velkommen til Trige, til beboerhuset Oasen, hvor vi i aften skal være i selskab med Gitte Borgersen og hendes seniordanser. Så nu er scenen din, Gitte. Tak for det. Ja, men først og fremmest velkommen til Senior TV Østjylland, og tusind tak, fordi I vil komme. Det har vi været rigtig glade for. Så det håber vi får noget godt ud af det. Og selvfølgelig velkommen til jer. Det har været en rigtig skide vejr at køre herude. Ja? Men det må vi jo tage, som det er. Vi starter med at danse fra dansk march, så vi står 2 par over på hinanden. Det tror jeg nemlig passer. Gør det ikke? Ja, og husk lige rækker. Og husk, at når vi drejer over højre skulder, så er det højre skulder. Højre mål, nu! Side sammen til højre. Drej over højre skulder og fremad. Side sammen til højre. Og de røde går ind og giver hinanden højre hånd til stående hånd i blå. Og rundt. Og vi lukker. Og vi putter inde. Rød ud. Og vi blå. Og mål. Side sammen til højre. Drej over højre skulder og frem. Og side sammen til højre. Nu kommer klappene. Og udtrækkerne. Op baglæns. 4 til midten. Handkæde. Op baglæns igen. Og 4 til midten. Handkæde. Alle røde doser nu. Og de blå. Drejerne baglæns. Handkæde. Der var en lille kikser, men det er jo det, der sker i den bedste familie. Den her er jo flotte akter. Og altså, I ved jo, I kan det hele uden alt, men for en sikkerheds skyld, så vil vi lige tage, stille op til grænsværer. Sidetrin, og så kommer grænsværen, hvor man jo hurtigt, hovedparten har jo front og ryg her, det var lige godt, vi øvede den var. Og sideparten er baglæns fra hinanden, vi går lige grænsværen. Nu! 1, 2, 3 og drej. 1, 2, 3 og drej. 1, 2, 3 og drej. Sideparne ind først. 1, 2, 3 og drej. 1, 2, 3 og drej. Og så har vi 4 sidetrin til venstre, så kommer vi ud på plads. Og 2 og 3 og 4. Bravo. Musik. Og så er det lige noget, der kigger op til musikken.
har hovedpar, og vi har sidepar. Ja, og den starter jo med hovedparne mod og fra. Kreds til venstre, toparkreds til venstre, højre stjerne, samme vej, venstre stjerne, og hjem og have do, sado og hele balladen og parkreds. Ja, de sætter musikken på. Og så var mod. Kreds til venstre. Højre stjerne, samme vej. Og venstre. Hjem og have do, sado og det er Nå, Gitte, så skal der pusses lidt ud, hva'? Det skal der, ja. Det var dejligt med en lille pause. Jeg skal da rigtig nok også lige love for, at du har tjekket på den der. Ja, men det er jo mange år, vi har danset efterhånden. Ja. Men der kommer jo nye hele tiden til, og det kan man jo godt se i dansen, at der er nogle fejl et eller andet sted, men det er der plads til i seniordans. Hvad siger de til, når du sådan råber af dem? Ja, samtidig så siger jeg til dem, når der kommer nogle nye, nu er jeg nødt til at være flink næste gang. Nej, du skal være, som du altid er. Ellers har vi fået en ny danseleder. Ja. Det er de ligeglade med. Men se, det er jo ikke noget, man sådan lige render til at blive instruktør. Nej, det er det ikke. Har du fået noget undervisning? Ja, det er 16 år siden, vi havde et arrangement over i skolen, i hallen derovre. Og det var nogle penge, vi havde fået af kommunen til at lave sådan aktiviteter. Og det var dans, alle former for dans og alle former for gymnastik, lige meget hvad det var. Og så var der nogen, der fandt ud af, at vi skal da have seniordans i Trige. Og så var jeg med til at arrangere det, og så var det jo meget nærliggende at sige til mig, Gitte, kan du ikke sørge for det? Jo, jeg kan da prøve. Og vi fik så ringet til Landsforeningen, og vi fik en danseleder herude, og så kom det bare i gang. Men meningen var så, at en skulle tage danselederkurset. Og det blev jo så mig. Det blev dig. Det blev mig, ja. Så jeg har haft 3 ugekurser i IKAST. Det fra søndag til lørdag, og det er med et års mellemrum. Og så har jeg fået lov til at undervise lidt ved den danseleder, vi havde, da vi startede her. Men så var aftalen, at når jeg var færdig, så skulle jeg overtage holdet. Og det har jeg så gjort, og har haft det i mange år efterhånden. Men der er jo mange andre kurser. Altså for hele tiden at følge med, der er vi tit afsted på kurser. Det er jo også bredt vældig om sig med de seniordans. Jeg synes også, at seniordans har udviklet sig til noget helt andet, end det var i starten. Det har det nok, ja. Vi er jo 13 regioner her i landet. Og jeg ved ikke, hvor mange danseledere der er, men der er mange rundt omkring.
Og så er det jo ikke kun dansen, der er jo et fantastisk socialt samvær også. Det har vi ligesom registreret. Ja. Og vi arrangerer rejser til udlandet, og vi arrangerer højskoleophold, og vi har stævner rundt omkring. Og I danser hele tiden? Hele tiden. Der er mange, de kan ikke få nok af dansen. Nej. Men det er jo også glad musik. Det er også dejligt at danse. Det er skøn musik, ja. Det er det. Ja. Og så holder det altså hjernen klar, og benene, de skal jo følge med helst. Det er det, de skal. Ja. Jo, det er jeg rigtig glad for. Vi har været herude nu i 16 år. Ja. Så, det er også et dejligt sted. Ja. Det er et rigtig dejligt sted. Ja, det er det. Husk nu! I har selv valgt om dansen her, så I må selv tage følgerne. Altså, de 2 hjørner her står jo stille. En gang imellem, altså. Og lige over. Venstre. Og lige over. Og venstre. Og lige over. Og venstre. Højre hånd kan du. Og undernæs. Stem jer hænder. Kartræs. Luk ham ud på den rigtige side. Luk ud på den rigtige side. Og ja. Ja, vi har armkål. Og så lige over igen. Og stå stille på hjørnet. Ja, det er godt. Og lige over. Og venstre. Hæld ud. Og begge hænder. Og rundt og rundt og rundt. Husk at komme over på den rigtige side. Og vi går. Og armkål har vi alle veje her. Ja, det er godt. Og lige over. Og venstre. Lige over. Og venstre. Og lige over her. Alle står herovre. Herovre. Armene ind i går. Og der var armkål henover. Og lige over. Op i stolen. Lige over. Og venstre. Og lige over. Arm med hjul. Alle blå herovre. Og Karin kommer op. Jeg vil gerne lige have lidt ro på her. Jeg har jo aldrig nogensinde bildt jer ind, at seniordans skal være fejlfri. Men I valgte den selv, og halleluja, ja, det er lige en, vi kan. Det er godt sgu da ikke noget, der er et lille kids. Det gik jo alligevel. Det starter, så bliver vi stort. Så er der kaffe. Så er der kaffe. Helle og Ole, I var jo egentlig årsag til, at vi er her i dag. Vi fik jo et brev fra jer, hvor det lød spændende. Og så kom jeg ud og besøgte jer, og jeg fik bekræftet, at det er sandelig spændende. Det var lækkert. Hvordan kom I egentlig ind på seniordans? Er I vild med dans? Vi er vild med dans, ja, det må vi tilstå, for vi har danset siden vi var 11 år. Men det har så været moderne dans jo. Har du også danset sammen med Ole? Nej, ikke sammen med Ole. Ja. Nej, vi havde været vores partner først. Okay. Og så gik vi jo ned ved Marianne Ejhild til dans, og dernede mødte vi en af dem, der går her, og hun spurgte, hvad Søren laver I her? Skal I ikke hellere gå til seniordans? Og vi tænkte, nej, det synes jeg ikke rigtigt, vi havde lyst til, men vi var derude og kigge på det. Og vi kørte afsted, og jeg sagde, da vi kom hjem, nej, jeg tror ikke, det er noget alligevel. Men alligevel, så kom vi afsted til det, og vi er rigtig glade for det. Det er 6. sæson, tror jeg, vi danser nu her. Har der været sådan power på hele tiden? Ja, det har der. Har det det? Ja. Og vi går kun her, fordi vi har sådan en dygtig lærerinde. Ja, det er. Og I kan godt finde jer i Europa af samtidig. Jo da. Læs så meget, hun vil. Nå, vi svarer igen, hvis der er noget. I svarer igen? Ja, det gør vi. Ja, jamen det. Kan hun vist også godt tåle? Jo, det tror jeg sagtens, ja. hun kan. Ja. Jo, det er rigtig dejligt. Og hvorfor vi vil det er da, fordi jeg synes ikke, at det rigtig sådan kommer ud til folk. Der er mange, der sidder derhjemme
og ikke ved, hvad så skulle de prøve at komme til seniordans. Mange vi har godt af at få Det både det helt sociale samvær ja. og også Fordi alle kan være med jo. motionen. Ja, alle kan være med til det. Og det gør da ikke noget, man ikke er dygtig sådan helt fra starten. Nej. Nej. Vi skal jo lære. Skal lære, og hun skal nok få jer poppet op. Så. Ja, og det er Helt sikkert. Og skøn musik i den selskab. Ja, det er skøn musik. Ja, det er det er. det. Ja. Vi har fundet noget godt musik. Ja, det er rigtig dejligt. Vi er i hvert fald rigtig. Vi går 2 gange om ugen. Vi er helt vilde med det. I kunne ikke tænke jer at gå til selskabsdans sådan på de, Selskabsdans? ja, på de store danseskoler i byen? Jo, men det har vi ikke råd til. Nej, det Det er jo billigt jo. Det er det. Billigere. Det er rigtig dyrt at gå til dans. Det er rigtig dyrt. ja, for man skal have både det ene Ja. og det andet. Ja, vi har prøvet det. Det synes vi ikke. Vi bliver rigtig glade for det her. Det kan Så du sådan bliver det. måske godt tilslutte. Jamen det kan jeg, fordi det er jo noget med, at det koster 4-5 gange så meget, som det koster her. Og så er det for 50 minutter, og så er det ud af vagten. Til sidst var der hverken stol eller noget, man kunne sidde på til det der fine dans der. Det har vi alligevel herude. Ja, Vi har her en er- kaffepause midt i det hele, og hvad vi nu ellers og har. slutte af med lidt tredje halvleg, eller hvad det kalder det. Den tredje halvleg er også med, ja. Sammenhold her, det er der altså. Rigtig dejligt. Jamen det er lækkert. Det er dejligt, ja. Ja, det er helt sikkert. I skal have tak. Og vi er klar. Frem og dreje. Baglæns og frem igen. Venstre fod krydser. Ja, det er godt. Og frem og dreje igen. Og baglæns. Og venstre fod krydser igen. Nu kommer side for side bag. Og så den der. Skære bag side for bukke. Fremad. Altså side bag først, ja. Side bag side for. Skære og bag side for bukke. Og frem med 2. Halv par 3. Og rund over de forreste hænder. Og forfra frem og dreje. Venstre fod kryds over. Og frem og dreje. Venstre fod krydser. Og så kommer side bag. Og flere. Bag side for bukke. Baglæns. Og igen side bag. Og flere. Ja, det er godt. Halv par 3. Og rød under. Og halv par 3 igen. Og så er det blå, der skal under. Ja, det er godt. Frem og dreje. Venstre fod. Og frem og dreje igen. Og vi krydser. Your hand in mine makes all times good. Langt. Og side bag. You are Og flere. of my heart. 2 fremad. You are the love of my life. Side bag igen. Fly Og flere. Det var flot. Det er nok noget af det bedste, I nogensinde har gjort. Det var godt. Gitte siger, du har jo egentlig været med helt fra starten. Det har jeg også. Det må jeg nok sige. Ja, det har været rigtig spændende. Og du har nok kunnet holde hende ud. Hun er strig, som siger.
men på den gode måde. Og det har udviklet sig fint, for vi var 14, da vi startede, og nu er vi 28. Og alle kan jo være med. Det er jo ikke bare, der er nogen, der tror seniordans, det er bare for ældre mennesker, det er det ikke. Det er for alle. Vi unge, vi kan også godt være. Det kan vi i hvert fald. Det er dejligt. Ja. Men jeg synes også, man kan jo se, det er livsglæde. Ja, det er jo det er jo både det, livsglæde og motion Ja. og... Samværet og det hele. Netop. Det ene med det. Og I kommer også ud og rejse, kan jeg forstå. Også det, ja. Vi Og er der næsten- danser I også? Ja, det gør vi. Så om aftenen. Vi er ude og se noget om det er dagen. ikke sådan, så I danser i to? Nej, dog ikke. Nej. At vi er med bus, men, så tager vi ud og ser noget om dagen, og så danser vi en time eller halvanden eller 2 om aftenen, ligesom hvordan vejret det er. Men så lærer I jo også nogle andre at kende. Også andre det, hold, ja, måske. nemlig, også det. Altså sådan, at I udveksler? Nej, Det gør I er ikke? Nej. Nej, men det går jo også lystigt nok til her. Så Ja, der er det ingen går grund til fint. at- Nej, nej. I kan også dårligt være flere. Det kan, lidt flere kunne vi nok være, men ikke ret meget mere. Men der er jo altid, det kan jo ske, der er nogen, der er syge eller sådan, der forhindrer de at komme sig. Men jeg synes, det er fornøjeligt at se på, og jeg håber også, at vores seere de kan få lyst til at Det håber vi. deltage i sådan noget som det her. Det er jo- Dels at komme ud mellem andre mennesker, og dels lære nogle nye at kende. Det er også derfor, vi få lidt godt- motion, ja, ikke? nemlig. Vi gør lidt reklame for os. Ja. Jamen det er flot, du har været med i alle de år. Ja, tak for det. Vi skal til at slutte, og det gør vi selvfølgelig med Laura og Filon. Vi er ude i en kreds. Her har jo lille forspil og vugge, og jeg synes ikke, at vi skal øve den, fordi det er der vist ingen grund til. Og vi vugger. Og vente.